Hej alle sammen. I dag der vil vi lave vores første challenge. Og det er en lidt mild af slagsen. Vindruer! Vi vil bare se, hvor mange vindruer vi kan have i munden på en gang. Vi starter bare. Der lige her. Okay. 1. 2. 3. 3. 4. Okay, den er også færdig. 5. Jeg har hørt. 7. Nej, hold. Hvorfor er vi ikke klar? Okay, jeg hører det. Ej, vi er ude nu. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. Det bliver en lille kort challenge. Ja, Nummer 1. ses i par. 6.